lidt med vækst. Vi står her i vores ukrudtsforsøg i Vinterhvede, og vi skal lige tale generelt omkring, hvordan det ser ud med ukrudtsbehandlingen her. Så kan man sige, at efteråret har næsten alt for sprøjtet, det var tørt og nemt at køre, og virkningen har set ud til at være rigtig god langt de fleste steder. Det vi ser nu her i foråret, det er nogle buresnærer, relativt store buresnærer, der har overlevet. Og så ser vi noget valmue, lidt kamille, brændbær og lidt ærnpris. Det er dem, sådan 80% af det, der vi ser, men i relativt lavt antal. Der er dog marker, hvor vi ser mange buresnærer og nogle enkelte med en del kamiller i. Årsagen skyldes nok, at buresnæren er sluppet igennem det, at vi bruger mindre bokser. Det er jo relativt dyrt, så vi er gået lidt ned i dosering af bokser, og så slipper sådan noget som buresnærer igennem. Og det, som vi ellers har anbefalet, det er jo, hvis man fulgte op her i foråret, så har mange kørt Broadway nu her de sidste 3 ugers tid, og ser også ud til at have virket rigtig godt. Og hvis man har brugt det i hele marken, så er der jo ikke mere tuginblad ukrudt tilbage, og vi regner med at viden, den er så kraftig i år, så den kan lukke af for det meste ukrudt her fra nu af og frem til høst. I det her forsøg her, der er blandet rævehal og væselhal, og det vi ser her, det er en rævehal og en væselhal. Og de er stort set lige store, og der er ikke gjort noget her. Og det er klart, hvis man skulle slå dem ihjel, så skal man have gjort noget nu. Og det skal selvfølgelig være startet i efteråret, og her er der ikke gjort noget som helst i den her parcel her. Og der kunne Broadway for eksempel have været en løsning, eller Broadway Atlantis, for 3 uger siden, da vi havde en relativt varm periode. Der skulle man have været ude der først på perioden for at få god effekt. Selvom Broadway for eksempel kan klare sig ved lave temperaturer, så er det altid godt, der er vækst bagefter. Jeg hedder Gitte Skovgaard og kommer fra Corteva. Og her står vi i et hvedeparcel, som er behandlet med Rexage 440. Det er logaritmisk behandlet, så dosis er højst her, hvor jeg står, og så falder den ned igennem parcellen. Rexage 440, det er jo et ukrudtsmiddel, som er en blanding af 3 aktivstoffer. Aktivstofferne fra Broadway, og så er Tixalinex. Så sådan som tomfærer, så kan man sige, at det er Broadway blandet med Cyber. De 50 gram, som her er den, vi starter ud med, det er maksdosering, og den er rigtig god til græsser og til bredbladet ukrudt. I den her parcel, der er der kørt bokser i efteråret, så der er egentlig ryddet rigtig fint op, og så er der udsået kamille, buresnær og valmuer. Og med sådan en ukrudtsbestand som her, så kan man godt sætte dosis ned i forhold til de 50 gram Rexage. Foruden græsserne, så er Rexage jo også enormt bred på det bredbladede ukrudt, og den bekæmper svært bekæmpelige arter som storkenæb, lægeordrøg, hundebasille, kornblomster, og så har den jo i og med Iolex, som også er tilsat Cyber, har en resistensforebyggelse på fuglegræsser, ikke mindst. Ja. Lige ved siden af, der er så en anden løsning, hvor igen der er kørt Rexage, men der er så tilsat Atlantis. Og sådan en løsning som den her kunne bruges, hvis man havde rigtig mange græsser, som væselhale, agerrevhale eller ekstremt mange italienske rengræs. Men har du moderat mængde græsser og bredbladet ukrudt, så er Rexage det. Ja. Jeg hedder Michael Rose, jeg kommer fra FMC, og her har vi demonstreret et par produkter, som vi håber at få registreret nu her i løbet af 21, så de er klar til sæsonen 22. Begge parcellerne her er behandlet med noget bokser og noget difofenican i efteråret, og så er det her egentlig ting som en forårsopfyldning med vores to produkter, som er formuleringer, vi kalder LQM, det vil sige, det er flydende formuleringer af minimidler. Normalt har vi jo egentlig været vant til at formulere vores minimidler i faste granulater, men det her er så en flydende formulering. Og det, vi kan se på vores udviklingsarbejde, det er, at når vi bruger LQM-formuleringen, så får vi et hurtigere optag, bedre fordeling rundt i planten, og dermed også en bedre effekt på ukrudtet. Centralas består af 150 gram fluoxypyr og 30 gram tifensulforon, og hvis vi går over og tager dens fætter, som er Travalas, så har den det samme, 150 gram fluoxypyr, 30 gram tifensulforon, men så er der også tilsat 3 gange metsulforon.
Og det vi kan sige med, når vi blander fluroxypyr og tifensulfuron, det er, så har vi styr på sådan noget som raps, kameler, og i og med, at vi så har noget fluroxypyr med, så har vi også styr på buresnære. Og vi ved også, at en art som snærlepilurt, der har vi rigtig god effekt fra tifensulfuron. Så et godt bud på en forårsopfølgning her i vintersiden oven på en eller anden behandling i efteråret. Og det er klart, at når vi så går over og snakker om travallas også og har lidt metulforon med, så bliver vi blandt andet stærke på sådan noget som stemmorblomst. Så vi håber, at vi har registreret centralas og travallas LQM til sæsonen 2022.